Hvordan lyder det lydløse? Tør vi sige ingenting? Lad være med at være andre, end vi tror, vi er. Men hvordan siger vi det, der ikke kan siges? Egentlig står væggene udenfor, som de skal. Egentlig står væggene, som de skal. De er bygget til at stå, som de gør. Selvom jeg lukker min mund, taler mine øjne. Vi er bygget et andet sted end væggene. At vide, hvad der ikke kan siges. At hviske det til en skygge, som efter en afsked. Lad os sige, at vi har fået vores liv forærende af hinanden. At sige det, som ikke kan siges. Så højt, at det ikke kan høres. Byggesten for byggesten. Molekyle for molekyle. Det skyller ind over os. Det tavse forlanger at blive sagt. Lad os sige, at vi som børn gnede vores uro ud af et bord, vækkede dets antistoffer, at det snurrer i vores ansigter. Ved du, hvor sandt liv er? Det gemmer sig, det uudtalte. Lad os sige, der er i hundredvis af fugle oven på væggene udenfor. Vi må råbe det ned i en brønd og håbe, at nogen senere kommer forbi. En, som kan lytte. Lad os sige, vi mærker alt det ved os. Der når ud til hver og en af fuglene oven på væggene udenfor. Fortielser, fortælser, fortalelser. Lad os sige, vi på en måde hele tiden lufter vores hinanden. At forlade et hus, bare rejse sig og gå ud af døren. Når man forlader sit hus, kommer man som regel tilbage. Og alligevel ved ingen rigtig hvorfor. En tidlig morgen står vi op og går ud i lastbilerne, der holder og venter. Det er koldt. Men som dagen begynder at vågne, bliver ørkenen varmere. I den rustne, støvede havn brænder solen. Så ser vi havet for første gang. Det glitrende blå sluger vores øjne og trækker os med ud. Når man flygter, skal man krydse havet, sagde de. Det er ikke altid, man kommer over. Man ved det ikke i forvejen. Da vi betalte rejsen, gav de os redningsvestene. Men da vi gik i bådene næste morgen, tog de dem fra os. De skulle sælges igen til andre. Vidste vi, hvor vi skulle hen? Langsomt forandrede bølgerne vores ansigter, vores sprog gled sammen, og vi forstod uden at tale. Og det vi dybest vil sige, forblev usagt, som bølgernes vekslen, bølgernes glitrende sang og senere bølgernes skumsprøjt. Og skibets sider og bund knagede navnet på en elsket, og vinden bragte de elskede dufte med. Ingenting havde vi forladt. Thank you.
Lad os fiske, at vi sommetider er mellem væggene udenfor. Fortællelser til fortrydelse. Trængsel af fortrængninger. Lad os fiske, vi sommetider opstår som genfærd ved en tilfældig stens møde med en anden på en tilfældig mark mellem væggene udenfor. Vi ved, det kommer. Det er ufortalte. Det venter os uden at sige noget. Det er så fuldt af ord. Lad os viske, at vi sommetider pludselig og uden varsel skiller os ud fra skyggerne bag væggene. At vasketøjet var taget ind, og at vi langsomt med tiden også glemte klemmerne. Lad os viske, vi derpå forjaget og uden hensigt med et søgende udtryk finder vej til en himmel og hav og jord mellem væggene udenfor. Lad os lege. Vi er dem, vi gerne vil være. Det er ikke væggene, som standser os. De der tørre snore over verdenshavene. Det regner og stormer. Vasketøjet er for længst taget ind. Her og der skimtes tilbageblivende tomme klemmer på snorene. Har fisk også hemmeligheder? Eller siger de det sidelæns, som det er? Vi træder ud på et fortov i en eller anden menneskeanledning. Vi er vores egen lyttende spændstighed. Luften vi indånder fødes igen og igen i hvert åndedrag. Vi tænker på vand i det øjeblik, det overgår til at være is. Vi siger mand til en mand, der mander, og kvinde til en dreng, der ler. Jeg kan ikke høre, hvad vi siger til vores egen hud. Vi er helt livsglæde udsplattede i den skydækkede store nøgleindustri. Vi betragter en stens dvælen i sin egen stenhed. Vi forestiller os uendeligheders serier af uendeligheder. Ingen isolerede sprogfornemmelser for, hvem vi er. Vi manøvrerer i det ukendte, mellem kundebelagte morgener. Vi trænes i vindens susen, i træerne, i alenes. Vi maler os i hinandens farver.
lader forstyrrelser være forstyrrelser. Vi lader sekunder udvide sekunder. I et nu prøver vi alt, hvad vi har prøvet, er forsvundet og kommende til en gang til. Vi ligner os selv, når vi står stille, helt stille, og tænker, ingen ved på hvad. Vores kroppe antager andre kroppe for at være vores lige kvinder. Det er svært at vide helt bestemt, hvad det er. Følelsen af afsked har ligget i luften i flere dage. Nogen eller noget er ved at sige farvel. Ved du, hvor sandt liv er? Hvis det havde været en film, havde der været lys over det hele. Hvis det havde været tusinder af tal, havde det været tusinder af tal over det hele. Roligt ser de drømmende dyr store skove suse forbi. Roligt ser de drømmende dyr store skove suse forbi. Hvad nu, hvis vi ikke siger, hvem vi er? Ved væggene noget om os? Råb, der bliver til lydløse vægge med tiden mod aftenhimlens hvide snit. Og ord, der bliver væk på vej til sig selv. Egentlig hang vasketøjet, som det skulle. Eller kunne. Det vidste kun vinden. Roligt ser de drømmende dyr store skove suse forbi. Men vidste vi, at vi kunne glemme væggene? Eller at vi havde fået hinanden for ærerne? Hvordan sige mere? Alt det, vi kunne sige til hinanden om væggene og havets hænder. Vores hjerteslag vil kunne nedfældes som noder og jag. Vi er data forsynet med krop. Vi går ud fra, at vores hænder om natten giver visse lyde fra sig, som fanges på alt levendes frekvens. Armene og benene og vores hoveder rager ud efter hudens og hjernens følelser for os. Vores vægtfylde veksler i samklang med en stor lystfugls staccato-sang og virkelighed. Tomhed, flertyder, forstanden. Storskærme til havs kalder på hver sin side af morgenstunden. Vi er med på det smarte ved at kende både voksne og børn.
personlige supportere henviser os til en seneste raffinerede måde at være privat på. Ved du, hvor sandt liv er? Sandt liv. Hvis det havde været en film, havde der været lys over det hele. Hvis det havde været tusinder af tal, havde det været tusinder af tal over det hele. Og hvis vi kunne tale frit, med armene og benene og vores hoveder, få lov til at sige det inderste. Drømme på størrelse med ingenting. Roligt ser de drømmende dyr store skove suse forbi. Roligt ser de drømmende dyr store skove suse forbi. 1.714.000. Fantastisk. 1.715.000. Utroligt. Måske er det sværeste stadig tilbage. Vinger så langt borte, at intet ser den. Flager af lyd fordeler sig med stor præcision på en pløjemark. Hvad siger de? Stilhedens mange fuglenæb. I lyset af miniatyrbål. Hvis der havde været en film, havde der været lys over det hele. Hvis det havde været tusinder af tal, havde det været tusinder af tal over det hele. 1.815.000. Fantastisk. 1.000.000 og mange 101.000. Helt utroligt. De drømmende dyr ser rolige skove suse forbi. Hvor en ellers umærkelig tid brænder ud. Havets vasketøj er for længst tørret af vinden. Klemmerne flyver væk som måger. Luften imellem os, imellem andre figurer, imellem byer og katedraler i luften. Luften, et spild af gennemsigtighed. Hvorfor sige mere, når det, som ikke kunne siges, alligevel blev hørt? Tør vi sige ingenting? Lad os sige, vi følges ad, at vi ikke ved, hvem hinanden er, at det ikke gør noget. Lad os sige, vi går frit omkring, at vi ikke ved, hvor vi skal hen. Hvis ordet glemmer sig selv, kan det måske finde hjem. Splitter nøgent mellem splitter nøgne ører og tændinger i mængden. Gad vide, hvor den første bølge i mit liv er blevet af. Gad vide, hvad jeg kaldte den. Gad vide, hvordan jeg udtalte dens navn og dens tal. Ved du, hvor sandt liv er?
lad os sige, vi også kunne have fortsat hver for sig. Lad os sige, vi står stille nu. Lad os sige, det er et tilfældigt sted. Lad os sige, vi ikke anede, det fandtes. Klemmerne flyver væk som måger. Sande våger. Lad os sige, der er mange veje at gå. Lad os sige, at vi ikke har besluttet os for nogen af dem. Lad os sige, der alligevel er en, vi følger. Lad os sige, at vi ikke ved hvorfor. Lad os sige, vi følger vores kroppes toner. Lad os gå videre. Lad os sige, at vi er fremme om et par minutter. Lad os sige, at vi følges ad. At vi ikke ved, hvem hinanden er, at det ikke gør noget. Lad os sige, at vi går frit omkring, at vi ikke ved, hvor vi skal hen. I den blå verden, ude i vinden, lad os sige, at vi følger vores kroppes tone. I lyset fra miniaturebogen, i den blå verden, ude i vinden. Lad os sige, at vi ikke ved, hvor vi skal hen. Hvor vi skal hen, hvor vi skal hen, hvor vi skal hen. Hvor vi skal hen, hvor vi skal hen, hvor skal vi hen. Hvor vi skal hen, hvor vi skal hen. Hvor skal vi hen. I den blå verden, ude i vinden. Sandsynlighedsberegninger. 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 Ved du, hvor sandt det er? Er det sandt? Lad os gå videre. Lad os gå videre.